Victor Altor, 23 år gammel, og mit bedste resultat hidtil, det er en 5. plads i World Cup'en, og jeg satte på at blive top 5 til vinter-OL 2018. Han begyndte egentlig på rulleskøjter, men har siden skiftet til dem her, nemlig skøjter på is. Han er en ung mand, godt på vej til at blande sig i verdenstoppen inden for det, der hedder speedskating. Speedskateren Victor Hall-Torp har store ambitioner. Han vil nemlig være den bedste individuelle dansker nogensinde til et vinter-OL, og det er også selvom træningsforholdene ikke er helt optimale. Hvad er speedskating egentlig? Det er jo, det gælder om at komme først. Kør så hurtigt som muligt på skøjter rundt i cirkler. Hvor gode er vi i dem? Hvor stor er sportskøn? Jamen ja, lige nu er vi jo egentlig ret gode. Jeg havde aldrig troet på mig selv, hvis jeg havde hørt mig selv sige det her for 3 år siden. Det er der ingen tvivl om, men det er, hvad skal vi sige, i takt med at jeg har leveret lignende resultater, så er selvtilliden og ambitionerne kommet lidt derefter. En stærk målsætning om at blive Danmarks historiens bedste individuelle vinteratlet. Og det er noget, jeg agter at indfri allerede her i 2018. For det er noget usædvanligt, at man kan være så god til speedskating, når der ikke findes en eneste isbane i Danmark. En meget lille sportsgren her i Danmark. Alligevel har den unge mand fra Slagelse store ambitioner om en medalje. Vi mødte ham, inden han fløj til Sydkorea. Træning, træning og atter træning. Det hårde arbejde er årsagen til, at Victor Thorup nu får opfyldt en af sine allerstørste drømme. Jeg står i en god form. Bedre end nogensinde før nu. Vi vil sidde herhjemme. Det er jeg helt sikker på, at resten af Danmark også vil. Og bare ønsker rigtig meget held og lykke. Tak for besøget. Efter åbningsceremonien, der fangede vi den danske speedskater Victor Hall-Torup, der ikke overraskende havde haft en fantastisk oplevelse. Jeg tror, spændingen var allerstørst, lige inden vi kom ind på stadion. Der stod vi jo tæt pakket, alle atleterne i kæmpe telt, hvor vi havde ingen idé om, hvor det så ud. Vi vidste ikke, hvad vi skulle ud til. Jeg havde slet ingen idé om, jeg har aldrig været til nogen ceremoni før. Og så kom vi ud af den her gang, og kom stille og roligt tættere på stadion. Man begyndte at kunne høre musikken, mærke rytmen og se nogle af farverne derindefra. Så blev der råbt Danmark. Hej Victor. Hej. Nå, hvordan var træning? Det var godt. Jeg kan godt mærke, at kroppen ikke er helt 100 endnu. Vi har haft mange hårde træninger, så det er, som det skal være. Der er heldigvis en uge til, så der bliver det lidt roligere, og så er vi friske. Der er så mange, der ved den finale, og så få, der kan. Victor kører nu. I inderbanen. Kører han, ja. Så kører Victor her, Thorup. Hvor meget kører han her? Vi starter med Victor Thorups semifinale. Nu skal vi se her. Victor, han bruger en helt anden strategi, og han satte sig benhårdt på pointspurterne. Og prøv at se, nu ligger han bagerst i den røde trøje sortbukser. Prøv at se, hvad han gør, når du er. Han lurer, og så siger det dask. Så ser han en åbning. Prøv lige at se det der. Nej! Han fyrer afsted. Han tager 2 runder alene i front. Victor Hall-Torup, vi har en dansker i spidsen. Kom så, nu er det bare derudad. Klippet, det er lidt... kæft, hans mad. Fuldstændig. Og klippet er lidt langt her, Mark, men det er med vilje, fordi det der, ikke? Det er det bedste. Det skal bedste. Noget af. Det sidste sving ind. Jeg tror, han holder den. Han holder ind over. Sådan, Victor. 5 point til Danmark. Og dermed hele finalen. Det er fantastisk. Men det der, det er et stykke Danmarks historie. Det er det simpelthen. Det der, det er det bedste, der er sket til vinter-OL overhovedet. Prøv at se her. Det lykkedes simpelthen for vores helt egen Victor Thorup, som lavede den der fuldstændig fantastiske manøvre i semifinalen. Og skulle finde det andet, kommer han i. Han angriber. Han angriber. Hvor er det danske angreb? Kom nu, Victor. Victor, han stikker af igen sammen med en anden. Jamen, han kan ikke lade være, jo. Prøv at se. Forrest der igen. Du kender Victor. Og det er samme strategi. Han samler point og samler point. Fra den inderbanen. Danskeren går i spidsen. Victor Hall-Torup, det er nu. Han giver alt, hvad han har i sig. Hvis han giver nogle point ind på den her spurt, så har han faktisk mulighed for allerede nu at køre den bedste danske placering til OL i hurtigløb på skøjter nogensinde. Vi har en dansker i spidsen for den olympiske finale i massestart i dette øjeblik. Der er 4 runder igen. De 4 vigtigste runder i dit liv, Victor Hall-Torup. Du skal køre alt, hvad du kan. Smerten begynder at blive vist på dit ansigt. Men kør nu bare for helvede alt, hvad du nogensinde har lært. Det ligner en 5. plads ved OL, det her. Op på en 5. plads samler point nok til det. Det er genialt. Og et lille stykke Danmarks historie, vi ser her. 5. pladsen. 5. pladsen i alt. Det er sådan noget, der, man må forvente til det fremadrettede. Har du lavet en Victor? Har du lavet en Victor, Brunner? Tillykke. Tak. Hvordan oplever du den her finale? God. Hvad kan jeg sige? Det blev 25 år, mand. Jeg er sygt glad. Jeg ved ikke, altså jeg kan simpelthen ikke lade være med at smile, når jeg ser Victor Hall-Torup stå her.
Det er jo godshuds fremkaldende ord, han kommer med. Ja, det er det. Man kan virkelig se, at det betyder rigtig meget for ham, det her. Og det er en forløsning også efter alt det hårde arbejde, han har lagt. Den bedste dansker ved et vindøl nogensinde, når man kigger på individuelle præstationer. Hvordan er det? Ja, cool. Hvordan er det i nogle minutter at ligge der i spidsen af en olympisk finale? Fandme hårdt. Det er jo vildt. Det stadion gik amok. Jeg kørte så meget larm i mine ører før, tror jeg. Nu er han hjemme i Slagelse igen, og i fuld gang med at træne op til nye store præstationer. Hvordan har det været at komme hjem efter OL? Det har været fedt. Det har været en vildt god modtagelse. Og alle folk har været fældig søde. Følelse af stolthed. En følelse af, at jeg fik det, jeg følte, jeg havde fortjent. Fik det, jeg har brugt så mange år på at arbejde imod. Lige under 1000 timers træning om året blev til 5. plads. Det har bragt så meget fokus på sporten. Det har været rigtig stort oplevelse. Vi stoppede folk, tilfældige mennesker ude i byen, der siger, er du ikke Victor? Tillykke. Tidligere i dag var der en ældre kvinde, der bare takkede mig for at give en oplevelse. Og det er noget af det største, man kan få lov at blive takket for. Den helt store vinder blev Victor Hall Thorup, der blev nummer 5 i speedskating til vinter-OL. Han vandt prisen for årets idrætspræstation. Vinderen er Victor Hall Thorup. Vi har en ordentlig hånd. Victor, så vil jeg godt se dig heroppe. Sådan, jeg var meget lille, der ved, at der har været meget dedikeret arbejde, og ikke bare de 7 minutter, det tager at køre en olympisk massestart. Hvis nu man gerne vil være som dig, hvad er det så, man skal gøre? Jeg tror, man skal være rigtig stedig og følge sine drømme og sørge for at arbejde rigtig hårdt. Der er ikke nogen let vej til gode resultater i sportens verden. Den her kommer til at stå derhjemme på kommoden og være gigantisk motivation for mig fremadrettet. Med en 5. plads i massestart leverede han det bedste individuelle danske resultat nogensinde ved et vinter-OL. Og nu vil Toro have mere. Jeg har stadig et kæmpestort potentiale, jeg ikke har fået udnyttet endnu til fulde. Og jeg har tænkt mig at fortsætte ind til jeg har fået alt, hvad jeg kan ud af Victor Hall Thorup. Hvad nu? Ja, nu er klart. Det var det første, jeg tænkte efter at krydse målstregen. Det var, at det skal blive bedre næste gang. Og det er det, jeg vil kæmpe for de næste 4 år. Og der er det klart, at der vil jeg have metal hjem fra Beijing. Der er ikke gået mere end 10 sekunder efter at krydse målstregen, for at jeg besluttede mig for, at jeg skulle stå med medalje i 2022 til næste år. En medalje i 2022, det er målet. Undervejs, der så jeg medalje, så også guldet for mig. Og det er de tanker, jeg vil have i hovedet de næste 4 år. Det er alle timerne, alle smerten og alle udfordringerne. I sidste ende, når det lykkes, så er det en følelse, der er ubeskrivelig, og så giver det hele mening.